Kok TV præsenteres i samarbejde med Kildegård, kloakmester og entreprenør. Jo, men det var en kamp, hvor vi lige havde lidt svært at sætte os på det. Jeg synes, det er en lidt slu første halvleg også, men så snakker vi om, at vi skal have vendt det her i halvlegen, og jeg synes, vi går ind og leverer en rigtig flot anden halvleg, hvor der er mange rigtig gode, gode præstationer, og så en hun kom ind og har nogle rigtig gode redninger. Så det var bare dejligt, at det lige gik godt i dag, og kunne være med til at bidrage til en sejr. Det er jo det, jeg sådan skal prøve, når det er, at det ikke lige kører for Victor. Vi kan ikke forvente, at han skal spille alle kampe på toppen, og det, så han er jo stadig super godt, og i en god periode, så er det fint lige at komme ind og også lige kunne hjælpe holdet og få nogle gode minutter. Det var det,